Vi har fået den gode. Det er derude. Ja, det gør vi. Det er ikke sikkert, du fortjener god den der. Jeg ved godt.
til kejleren. Ja, det var meget godt. Det gik hurtigt. Det var meget godt. Det er hurtigt til en jant. Hvad? Det er hurtigt til en jant. Det er vildt. Det er da ikke helt dårligt. Det var godt det der. Ja. Bedre end forventet. Ja. Den kunne dreje til begge sider i dag. Nå. Den kunne ikke dreje til den ene side i går. Okay. Men det er også murmester, når vi skal banke for. Det er måske på en ny dæk. Ja, det kan det. Det er måske bare det. Det er murmesteren, vi skal banke for. Ikke så meget særligt. Nej, for de kommer hurtigt bagfra. Ja. Det så jeg godt. Han følger nærmest med mig jo. Han henter lidt ind på mig. Han har sat rådet sammen en lille smule. Vi kommer til at tage hurtigt sommer, Simon. Vi kommer til at vinde. Bare derfor siden. Var I lige inde og bytte til 22'eren? Hva? Var I lige inde og bytte til 22'eren? Ja. Jeg så godt den holdt, da vi tænkte at gøre det samme, men... Jeg kørte i den anden i går, og den sætter ud ned ad langsiden.